Bare den lige op i hvert fald. Skider jeg godt til det. Nu løber ikke toft fra mig noget. Klar til at prøve sjov, jo. 100%. Ja, den kommer nu. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Det er da altså få, der oplever det her. Lige så er nogle af dem. Man kan se den store skygge, der kommer. Ja. Nu kommer den. Kan I se? Så færdigt. Ej. Det er det vildeste i hele mit liv, det her. Kommer lige fint af, det skal jeg mange gange. Kan du ikke skide på sådan lidt ulækkert? Kæmpe skygge, mand. Hvor er det bygget? Ja. Kommer vand? Jo. Hvor er det fedt, mand!